1 til 6 teknisk fejl, der var lige mere plads på min iPad. Så jeg laver flere videoer. Så har jeg lige sådan et par spil og videoer. Men det gik godt i sidste kamp. Så det her ser ud til at være en meget nem kamp. Nej. Okay, det er godt det her. Ja. Jeg har ikke så meget lige at gøre. Jeg har ikke så meget liv. Yes. Det er godt det her. Yes! Klart. Det viser den kamp ikke lige var det bedste. Ej. Og så Ninja Boss. Nummer 2 Ninja Boss. Og det snød. Dumme Ninja Boss. Haha. Det var bare det. Jeg laver ingenting. Ej, det er et sted, hvor han ikke har brusning på, så jeg skal bare i hovedet. Jeg havde det der virkelig ved. Måske skulle jeg sove. Jeg kan ikke lide ham der. Skriv besked. Skriv, når jeg laver en eller anden live video med det her. Hvis I ser den, så skriv til mig. Og skriv, hvis I synes. Hvis I kan lide ham. Hvis I ikke kan, så skriv nej. Og hvis I kan, så skriv ja. Stop så. Godt dræber. Og det snyd. Og I må også godt skrive, hvad det er, I hader ved ham. Det her er ikke